Danmark har i dag, den 1. april, fået et nyt politisk parti, og det er opstået i krydsfeltet mellem sport og politik. I dag kom det nemlig frem, at en række politikere på tværs af partiskel er gået sammen for at fremme en ganske bestemt fodboldklubs interesser. Fra modstandere til medspillere. Det er højdepunktet af vores politiske karriere, tror jeg, vi rammer ind i her. For der er opsigtsvækkende nyt på Christiansborg. Det er sådan et 4, måske senere 5-parti samarbejde med Liverpool som udgangspunkt. Det er jo helt oplagt at slå pjalterne sammen og så simpelthen få de styrker igennem, som jo også har været kendetegnende for Liverpool gennem historien. I dag var der det første vælgermøde for det nye politiske parti, Liverpool-listen. Der er nogle ting, der er vigtige end de politiske skel. Hos vælgerne er der håb om en ny udgave af Fair Løsning. Der skal hæves topskat for Everton-fans og for fans af begge Manchester-hold. Jeg tror hurtigt, vi kunne blive enige om at åbne statskassen for Liverpool i dag. Og nu skal dem, der var blå, så være røde. Herinde har vi været blå og røde og gule og grønne og sådan noget over tid. Og nu må vi bare sige, at det er jo den røde farve her med den trøje her på, som forener os, der er grøde i befolkningen. Det her det bliver stort.